Faldtest nummer 1. Nu vil vi teste dette panel. Det har fået en transportskade direkte fra Kina af. Så nu vil vi teste det, se hvad det betyder, og se hvad det betyder at komme til at tabe det. Vi scanner serien over, så vi kan finde tilbage til panelet. Her laves en STC-test og en elektroluminans-test, det vil sige en slags røntgenbillede af panelet. Som vi ser herovre, så laver det rent faktisk 195,3 watt. Når vi kigger på, kan du se det derovre? Når vi kigger på selve panelet, så kan vi se, at der er nogle skader her. De her skader, de vil udvikle sig, så alt der ligger på den her side, der kan elektronerne ikke komme over til brusbaren, som er den mørke linje. Så det vil på et tidspunkt komme ud af drift og betyde ca. 10% tab på panelet. Så det jeg gør nu, det er at finde fejlen og kategorisere dem. Dette panel vil være et klasse B-panel, da det vil være under klasse B, hvis der er mere end 6 gule fejl. Grønne fejl gør ikke noget, de vil ikke gøre nogen skade over tid. Så det her det vil stadigvæk blive klasseret som en klasse B-panel. Og det har også sin fulde effekt på det nuværende tidspunkt. Det vil det højst sandsynligt ikke have om 2 til 3 år. Så min anbefaling vil være, at man ikke putter det på tag, hvis man kan undgå det. Derfor, da vi kender det her allerede nu, har vi valgt at ville bruge det til en faldtest. Så vi vil simpelthen teste, hvordan panelet ser ud efter en faldtest. Ups! Der sker ikke noget med det panel. Det ser fint ud. Det står bare lige lidt af. Så bliver det spændende. Det er faldet en halv watt i ydelse. Så må vi se, om der er nogle interne strukturændringer ved silicium. Det er vist meget tydeligt at se, at det har gjort en stor forskel. Så hvis du går ud med en standard STC-tester og tester over på tag, så kunne du ikke se nogen forskel. Ser du på den interne struktur, og det vil sige lang holdbarheds, eller det vil sige over 2 år holdbarheds på panelerne, så er der en stor forskel. Den her mener, der var der før,
Den her er ny, den her over den side herover. Herover i den anden side var der lidt før. Så den her, der vil hele den her del her gå ud efter et stykke tid. Den har så lige pludselig fået en anden kategori. Den her, der hele den del der, den er også ændret. Så nu er vi så lige pludselig ude i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 gule felter. Så det vil sige, at det her panel bør kasseres, på trods af, at det stadigvæk laver 195 ved standardbetingelser. Det kommer det ikke til ved med i 2 år. Det kan vi garantere.